blokke ned, så at trappen kan komme ned, så vi kan komme afsted. Jeg gider ikke dø i dag. Jeg er kun i 3. klasse. Nu væk. Løb! Løb, skal bare have en. Wow. Åh, nej. Kom så. Ud. Vi skal skynde os ud. Ud. Kom så, ud alle sammen. Kom ud. Vi skal dø nu. Nej! Vi overlevede. Det er planlagt det her. Der er min skole. Alt. De har bare planlagt det her. Nej. Lad os bare skynde os. Okay. Kom med alle sammen. Det skal altså godt her igen. Det så ud som om, at jeg fik den. Ting kommer til at blive meget crazyere. Jeg kan se noget derovre. Det er lige derovre, kom. Afslutter sikkerhedsforanstaltninger. Hvem i alverden, eller hvad i alverden laver I herude? Jamen, der var nogle monstre og alt muligt. Altså, helt seriøst. Monster, siger du? Jeg er sikker på, at det bare er jeres tanker. I er jo som sagt bare børn. Hvorfor hjælper I os ikke med at finde SOS-lyset? Hver park har en. Det lyder okay. Lad os bare prøve at komme i gang. Var det bare mig, eller hørte jeg lige en monster igen? Det her kommer til at blive sjovt. Lad mig hente de andre. Okay. Vi skal finde de her lightbulbs, okay? De må være her nogle steder. Okay. Der er nogen der. Ja, du fik den. Det er okay. Der er nogen hernede. Okay, du gemmer dig i den boks. Det giver ikke så god mening. Der var en. Der var også en. Der er sådan der. Jeg tror, den har noget lille slær. Og på stenen, tror jeg. Wow. Og på stenen, ellers skal jeg ikke nå mig. Jinjasha er fundet. Der er allerede en, der er fundet. Okay. Ved du hvad? Okay, hun bliver heller ikke fanget af det der. Nå, hun gemmer sig i vandet. Okay. Jeg synes, jeg kan fint nok.
kan der være nogle flere, der er i Forbes. Måske er der nogen her. LKI 20.168 er fundet. Nej, der er endnu en, der er fundet. For pokker os. Nej. Jeg har den blå igen. Okay, jeg skal bare gemme mig i boksen. Matove Aisia er fundet. Der er endnu en her. Vi holder om vist 3. Han igen. Ikke tænk på mig. Det er bare en boks, der står her. Det er ikke noget specielt. Okay. Der er grøn. Og blå. Han er efter mig. Jeg skal bare væk. Nu. Boksen. Der er han. LLK også er fundet. Nej, der er endnu fundet. Jeg har allerede mistet 4. Det var det ikke godt. Har du de sidste? En boksgang. Vi. Akkumis 2013 er fundet, og der er endnu en, der er fundet. Er der nogen af det? Vent. Var der faktisk et SOS-lys? Jeg mener, okay, I er rigtig gode til at finde ting. Jamen, så du lige det der? Er det blå? Nej. Vi skulle ikke komme herhen. Vi skal finde en måde at komme ud herfra hurtigt. Måske kan den her hjælpe os med at smadre os ud herfra. Se hvem der gerne vil komme. Jeg er overrasket over, at han fik hans højdeskræk væk. Okay, vi skal finde nogle gas containers. Nej! Pas på! Okay, der er lige en, der blev taget af en fugl. Det synes jeg. Nej. Med 1482 er fundet. Nej, jeg mistede endnu en. Der er lige en, der blev taget og spist af en fugl. En fugl. Nej, jeg er blå. Løb. Han skal ikke se mig gemme mig i boksen, fordi så ved han, hvor jeg er. Men han kan ikke fange mig herinde. Oh my god, det der var mega tæt på. Shit. Han kan ikke være langt væk. Jeg var kun i 3. klasse, og så bliver jeg smidt ud i det her monster noget.
Og der er gul. Oh. Der er blå. Jeg tror ikke, de finder mig her noget. Så giver der aldrig, at jeg har noget. Ikke engang hosten er ude. Okay, når der er monster, så skal vi ned i en Rainbow Racecourse bane. Åh nej, der er gul. Løb. Nej, Hvad er et sikkert sted at lande? Åh nej. Her, oppe hvor. Jeg var lige ved at hoppe ned til min død. Det var tæt på. Lad os bare ikke håbe, det sker igen. Vi mangler ikke særligt. Vi mangler 4 gascontainers. Nej, der er fint. Løb. Den er voksen. Jeg var lige ved at blive fanget af gul. Det gider jeg ikke at have skal ske igen. Jeg mangler en boks, og det er min. Sidste gascontainer. Og ind med den. Så lad os se, om det her virker. Hvad hjælper de her? Hvordan fanden kom jeg herop? Lad os bare prøve det her en gang til. Okay, vi skal bare finde alle de her Lukisen, der lige er fløjet, og så skal jeg nok lade den gamle med. Og der er en timer. Så cute, vi skal redde. Se den lige. Han i min boks. Der er gul. Jeg skulle lige tage op fra den for at redde mig selv. Det skal jeg ikke. Men jeg kan ikke holde min boks. Det betyder, at jeg bliver nødt til at være ude af boksen, mens jeg har dem. Nej. Jeg har dig. Kom. Skynd jer. Jeg skal nok redde jer. En med den. Så mangler vi kun 2. Okay. Hvor er de sidste 2 Lukis? Jeg gemmer i min boks, mens jeg leder. Men jeg kan ikke lede. Men jeg kan ikke sætte den tilbage, mens jeg er i min boks. Der er cool. Jeg gemmer mig lige hurtigt i boksen. Lidt. Der er blå. Okay, vi skal finde en Luki. Hvor kan vi finde en Luki?
så. Nej, der er gul. Vi skal ikke gå og slå. Det var her. Og så kan jeg skimme mig op. Og der kommer blå. Det bliver ikke bare så sjovt. De sidste looks er derovre. Okay. Vi skal bare skynde os over og redde Lucasens liv. Okay, der er ikke noget. Kom, vi skal over og hente de her Lukis. Hvad laver jeg egentlig? Jeg skal skynde mig. Men jeg gider heller ikke blive spist. Der er blå, der er blå, der er blå. Nej. Mono 123 er fundet. Nej. Nu kommer man herover. Jeg skal have min Luki. Og der er intet, der kan stoppe mig. Undtagen. Blå. Og jeg skal nu tale om gul, så har jeg det. Vi skal jeg tror sidste Luki. Wow, der er grøn. Hvordan kan jeg ud? Så gør vi det her. Nej. Og så en boks. Har den sidste Luki. Tag den. Den ruller rundt lige der. Den er lige der. Godt, kom. Og der. Der er blå. Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Løb. Jeg nåede det. Godt gået alle sammen. Bare rolig. Ja, okay. Der er intet til at spille. Lad os komme ud herfra med det samme. Men der er nok en til måde, vi kan komme ud herfra. Lige heroppe. Men den her kæmpe blå Luki står lidt i vejen. Så måske hvis vi kunne få noget kagetaler. Nej, kagetaler på væk. Han vil gøre alt for et stykke kage. Sein. Jeg ved, hvor han blev så pladet i det lille insekt. Okay, vi er de eneste to tilbage. Vi skal bare klare det her, okay? Jeg skal finde sukker. Du har det, så skal jeg måske noget. Der er gul. Gul er ikke så farlig. Fordi man skal bare ned i hoppevognen. Okay, vi skal gemme os i boks, og så lad os se, hvad der kan ske. Er der nogen her? Nej. Der er ikke nogen, men der er en sukkerpakke her, som jeg lige tager.
Jeg mangler stadig en masse. Jeg mangler 8 sukkerpakker. Det er rigtig farligt herude. Grøn er lige nu den, jeg er mest bange for. Fordi han kan bare komme hen og tage mig. Så er jeg i min boks. Men han ved jo aldrig, hvor jeg er, fordi han er blind. Men hvad gør Cyan? Og der er noget blod. Jeg skal bare lige gemme os i boksen for en sikkerheds skyld. Og jeg tager lidt der, og så gemmer jeg mig i boksen igen. Okay, jeg vil gerne have den der nu. Lige meget. Vent, der er Cyan. Ja, den er meget tyrkis. Så jeg ved, om den kommer fra Tyrkiet. Det er vist en dinosaur, så det gør den nok ikke. Er der nogen herinde i Blue Slot? Der er grøn, der er grøn, og der er grøn. Grøn, du skal ikke ødelægge alt for mig. Grøn, han er farlig. Grøn kan dræbe. Grøn, åh nej. Åh nej. Grøn. Grøn alarm. Grøn alarm. Grøn alarm. Grøn alarm. Grøn alarm. Okay, jeg tror, han er gået væk. Jeg kan lige gå ud og tjekke. Jeg kan ikke komme ud. Sådan der. Ja, han er væk. Det er godt, det her. Er der nogen herude? Nej, der er blå. Blå er heller ikke så farlig. Jeg skal bare give mig i boksen. Men hvis jeg ikke er i boksen, så er han super farlig. Så er han min værste fjende. Okay, men jeg har også set grøn helt fra starten af, så ham er jeg også lidt bange for. Please, er der ikke nogen her. Okay, der er bare en masse sukkerpakke, som der ikke har fundet. Så er det i hvert fald ud til. Jeg ved, om den anden har det. Er der nogen her? Nej. Jeg kan godt tage det lige så roligt. Og ham den anden der. Okay, jeg mangler stadig en boks. Og en pakke sukker. Jeg har lige været i Blå Slot, du skal tjekke igen. Og det var heller ikke, han kommer op brun. Der har jeg ligesom tjekket. Det er meget, det ved han sgu ikke. Okay, så mangler vi stadig et stykke sukker. Bum. Men hvor er det sidste stykke sukker? Det er der desværre ingen, der ved. Okay, han har bare 15. Det her, det går okay. Men på samme tid ikke så godt. Der er Cyan. Jeg ved, hvad han gør. Han ligner blå, så han må nok bare være ligesom blå. Kom nu! Hvornår kommer han med den sidste pakke? Jeg kan se ham. Han kommer med den sidste pakke. Okay, nej, det gør han ikke. For pokker os. Og den sidste pakke er dernede. Jeg tror ikke, jeg får den. Lad ham bare. Sådan, der er Cyan. Jeg ved, hvad han gør. Hej, Cyan. Det er jo bare en dinosaur. Dinosaurer plejer ikke at være så kloge.
Nej, der er grønt. Der er grønt. Okay, jeg har aldrig prøvet at hoppe over grønt arm. Det var helt sindssygt. Men det mindste overlevede jeg det. Men jeg hoppede over grønt arm. Jeg kan se Cyan. Han er lige der. Nej. Men det der, det er ikke bare normalt. Cyan så mig. Cyan ved, jeg bevæger mig. Cyan, jeg ved, hvad han gør. Cyan har ører. Han ved, om han bevæger sig i boksen. Vi klarede det. Så skal vi bare ud herfra. Han vil have kagen. Men det gode ved det er, at så... Det virkede. Let's go. Så kan vi komme ud herfra. Yes. Nu skal den her vej. Så skal vi tage den her rollercoaster. Det bliver vildt sjovt. Okay, vi skal ind her. Jeg tager med dig. Alle sammen. Vælg en vogn og hoppe i. Jeg har programmeret de her vogne, så fremad, så kommer jeg hen til hovedudgangen. Bare gør sådan, at jeres krop følger vognen. Fordi ellers, så kommer jeg ikke særlig langt. Vi skal den her vej. Okay, så vi skal bare læne os til hvilken vej det er. Okay. Så kommer den over. Den kan jo ikke dreje eller noget. Ikke fald. Vi skal ikke læne os, ellers så falder vi. Det giver os god mening. Opad betyder altså sjovt, fordi så skal man gå ind og ned igen. Der er orange. Orange. Der løber efter en kage. Hej, Cyan. Afsted. Jeg gider ikke blive spist af Cyan. Og vi skal følge efter den. Okay. Der er orange. Kom. Det var sjovt. Wow, lava. Pas på. Wow. Hvad så? Nej, vi er foran det, så kan vi ikke følge efter det. Vi er blå slot. Blå slot det her. Vi skal nu strege her. Wow. Masse kul. Jeg tror, vi kan bare den her vej. Ja, bare kul.
Orange kage. Tak for besøget. Nej. Der er sejl. Hvad kan jeg sige? Udgang her. Bare så ikke overlever det her. Løb. Op. Bare løb. Yes. Vi overlevede. Yes. Yes. Hvor blå? Hvor er det altså? Vi kommer for sent.